Hej YouTube. Hej YouTube. Og før blev vi fuldt af krabber, og den endte som at springe. Krabbe. Døde du? Nej. Jeg kan ikke krabber. Ej, okay, hvor meget liv har du mistet? 2,5. Jeg nåede ret langt væk. Det var den efterfulde. Krabber. Og Arthur, hvor blev den af? Det ved jeg ikke. Nå, men vi sætter lige på pause, så når vi når lidt længere hen. Fordi ellers så mister vi rigtig meget tid. Ja. Vi ses nu. Hej YouTube. Hej YouTube. Vi har så fået lavet en til etage på vores hus. Altså, jeg mangler lige at lave nogle fensekers. Men hun gør altid en stor ting. Det hele skal være perfekt. Alting. Ellers er det ikke et hus. Det er så godt, det er hende, der bygger huset, og ikke mig. Det var nok. Så vil det ligne sådan en ting. Ej, så slem er jeg det helt ikke. Næsten, vil jeg sige. Næsten. Og der er mange, jeg tror, der er et par stykker, der er i tvivl, om jeg er en pige eller dreng. Det er jeg. Jeg vil sige, at jeg er faktisk en pige, hvis der var nogen, der var i tvivl på det. For skinnet er, navnet er jo ikke helt pige. Navnet, det kan så også være til en pige, men okay. Ja, en pige, der hedder Bimse 1, 2, 3, 4. Så ja, det var nu ikke en vigtig meddelelse, men ja. Det var bare en meddelelse, så I vidste. Det er ikke særlig fedt at blive betragtet som en dreng, når man ikke er det. Og